Ja. Og vores chat samtale lige ud. Fucking god timing. Ja. Nå, det er også lige meget. Vi kan bare spille en lyd alligevel. Altså, Det er også- man behøver jo ikke lyd. Jo, men det gør man. Det gør man. Hvad laver din bedste kont? Fuck, det siger jeg ryndet på 90 fps, det lægger jeg lidt på. Hvorfor du giver dig til at slå på mig, når du har en pil, din fucking tart? Altså. Er du dum? What the fuck? Jeg får ingen skid. Det eneste jeg får, det er mad. Jeg har også mad, jeg har 3 mad. Og så de chests, du ikke ved, hvor er, dem tager jeg, og så er der stensvær. Okay, tag den her. En chop chop. Du kan også få den her, hvis der er. Hvad er det? Det er et guldsværd, din tart. Det har jeg allerede ikke perfekt. Er du dum hovedet, din bedste idiotiske fucking bygkode? Eller jeg har guldsko til dig, hvis du kunne lide det. Okay. Okay, det gør du okay. Fuck dig. Ja, jeg tror i hvert fald ikke, jeg kommer til at stå lige den her runde her. Jeg har 4 forskellige mad. Altså, du mist en chest. Okay. En chest der, ja. Lad os bare løbe hen til lavaen først. Ja, hvis vi kan nå det. Jeg synes, vi sakker lidt bagud. Okay, der er nogen herhen. Tag mit sværd væk. Der er ironsko. Lad være med at løbe ud i vand. Nej. Yes. Du tog alle tingene. Lad os pikke dem. Okay, her er din iron sko. Og nogle guldsko. Nå, du har lige fået iron sko, så det var fucking lige meget. Okay, lad os løbe til lavaen og se om de bliver taget. Højst sandsynligt er det nok. Tror jeg ikke. Eller er der garanteret nogen derinde. Goddammit, så fast. Lol. Der er fedt noget hop, mand. Okay, hvis du holder øje. Det gør jeg altid. Okay, det er blevet taget. Er det blevet taget? Ja, lad os gå ud på båden. Ja, jeg skal drifte lidt tid. Ja, jeg går lige her og kigger. Jeg gider ikke til at gå på båden. Okay, det er også blevet taget. Lad os løbe hele vejen rundt om her, der er vi ikke gået før endnu. Ja, vi skal op i det der standzone, der er en chest. Nogle gange. Og en chest lige der. Det var i hvert fald en bue. Der er en kage, der falder et svin. Fuck lavet. Du lå hen og tager min chest, dit svin. Nej, kagen. Okay, så jeg løber hen og tager den her bue herhen. Der kommer en bag dig. Det ved jeg godt, det har jeg set ham. Han prøver at crouch. Han skyder med bue. Jeg har også bue. Men er der pile? Ja, din gypsy. Men bare hver gang der siger, at du har en bue, så har du kun pile. Jeg har set ham. Goddammit, jeg sidder og lægger helvede til. Wow, jeg lægger, når jeg kommer til på ham. Du stopper over mig og kigger, eller hvad? Nå, jeg tror han løb den anden vej, så jeg kom bagfra den der kom. Here the help is coming. Chop. Lad den give mig mad. Lad, så stopper han med ham. Giv os noget mere mad, det svin. Jamen, dræber den. Goddammit, fail her. Lad, hans makker, han leder efter ham. Der kan jeg ikke se, at jeg tager chesten af. Eller jeg lige spurgte, hvor han var han. Goddammit, Morten. Hvorfor ramte jeg ikke?
Okay, han bliver ved med at løbe rundt i cirkel. Ja, vi var nødt til at dræbe hans ven, kommer lige om lidt. Goddammit, jeg skal mange slag, det var da helt vildt. Kan du tage kraft dem op her? Ja, det gør begge to. Og nu løber en kraft den videre. Og en F5. Det er faggot. Der er hans ven over, tror jeg. Oh shit. Jeg håber ikke, de er alle sammen venner. Okay, jeg kommer til at spise. Hold kæft, der er mange herovre. Det må du advaret nok sige. Jeg tror, jeg skal gå efter. Lad der, mand. Tag mig ned, mand. Løb. Tag ham der, tag ham der. Ja, tag ham der. Jeg kommer. Yes. Ja. Du tog alting, det lille svin. Hvis du siger det. Han havde en ironbar. Du tog jo alting, lille homo. Jeg gider ikke en svampe. Fuck, de er mange nu. Jeg skal ikke bare join dem, bare prøve så mange vi kan dræbe. Jeg smadrer allerede en. Tag ham der. Det gør jeg. Fed. Fuck, han er meget Der god. kommer en bærs. Okay, hjælp mig. Jeg har bue. Eller jeg har pil. Jeg har så en def. Jeg havde en dans. Hvad giver du til at hjælpe, eller hvad? Jeg prøver at slå af. Du står. Det var klart, du skulle sortere min port. Midt i en krig. Okay, jeg har noget iron til dig. Her, jeg kan lige give dig det. Hvad kan jeg mange bedre det der? Au. Okay, han kommer efter mig, Han har ikke engang ramt mig en eneste gang. Du slår mig. Det var klart, du løber ind foran mig, Det er bare der lækker helvede så. Nej, det er fordi han flyver over mig, så slår jeg ham efter mig, så løber du ind foran mig, igennem, hvad hedder det. Står han stille, eller hvad? Hvad skal det her? Yes, jeg kan lave ironsvær, Okay, giv mig lige de bukser der. What? What the fuck? Nej, mor. Nej, jeg er ikke sulten. Den sagde ikke engang noget som helst. Nej. Og jeg kan lige lave ironsvær, det var da pissetjævende. Det var fordi vi kun har 3. Fuck, han skal da mange slag ham der hormon. Kom her, din panda. Skrab den dræb dig. Han har en kage. Nå, ja, hvad gør vi? Skal vi bare slås med en kylling? Ja. Har du en kylling på dig? Ja. Okay, så slås jeg med en cooked kylling. Og ikke noget armor, vel? Nej. Det var godt, fordi jeg lige smidt det her. Eller ild, lava. Havet. Jeg smed med kyllinger. Nå. Jeg giver dig til at slå dig med en. Med nogle seeds. Jamen, jeg har en kylling til det, der. nej. Hvordan kylling var det sygt? Jeg har sådan en fisk. Jeg giver til at... Hvorfor giver mig til at smide alle mine ting med, ikke engang til at bruge? Okay, er du klar til svin? Her er der en kylling. Der er fucking kyllinger til dig. Jeg skulle lige give pis kyllinger. Jeg slår med en fisk. Jeg går på, hvor jeg er i gang. Mærk the fish's power. Nej, det skader dig ikke. Jeg har mistet 2,5 liv. Det er dit svin. LOL! Fuck, du er klam, du er. Fuck, du er nasty. Jeg sagde, du skulle smide alle dine ting. Jeg havde 2,5 liv, så løb jeg væk og sprang. Ja, dit fede svin, jeg havde fucking 3 liv.